Altså man må jo sige, at her er kønt herovre, ikke? Men nedenunder alt det kønne, der kan der altså også lure frygtelige, grusomme, uhyggelige ting. Jeg hedder James Price. Og jeg hedder Annette Price. Som I kan se, så er vi kommet en tur til Bornholm. Og det er der en god grund til, fordi vi har nemlig skrevet en kriminalroman sammen, som hedder Det røgede lig, og den foregår her på Bornholm. Den handler jo om vores hovedperson, Eva Sonne, som oprindeligt er født her på Bornholm. Ja. Og så har hun sammen med sin kæreste, de rejst tilbage til Bornholm. Og kæresten Anders, han har fået mulighed for at åbne en gourmet-restaurant i Gudhjem. Og det har han, fordi der er en meget rig erhvervsmand, Hans Jørgen Becker, som har finansieret ham. Hans Jørgen Becker er ikke nogen decideret rar mand, og folk, man ikke kan lide i kriminalromaner, dem slår man ihjel. Og det er altså også, hvad der sker med Hans Jørgen Becker. Han bliver simpelthen myrdet nede på Gudhjem Røgeri. Og der bliver så hedkaldt 2 drabsefterforskere fra København. De får deres sag for. Det gør de. Mad fylder selvfølgelig en rigtig stor del i bogen også. Ja, af gode grunde. Af gode grunde, ja. Fordi vi interesserer os jo begge to meget for gastronomi. Det er første gang, at vi har skrevet en krimi. Det er det, ja. Det er spændende. Vi håber, at læserne vil hygge sig med det.